Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Og nej, rolig nu. Jeg stopper ikke med YouTube. Jeg ved bare ikke rigtigt, hvad jeg skal lave af YouTube her for tiden. Jeg har nok lagt mærke til, at jeg lægger ikke så meget op og alt det der. Jeg har stadigvæk nogle videoer, jeg skal have lagt op. Jeg har faktisk ikke nogle videoer, jeg skal have lagt op, men jeg har nogle projekter, jeg skal i gang med, og nogle spil, jeg skal have lagt op. Men jeg blev sådan lidt doven. Gider ikke rigtigt, når vi møder i de der mørke tider og alt det der. Og så tænker jeg på, hvad skal jeg lave af YouTube? Skal jeg lave Assassin's Creed? Skal jeg lave Lego-videoer? Skal jeg lave... Og det er ikke noget, jeg sådan tænker, nej, jeg gider egentlig ikke. Så jeg bare sådan satte mig på sofaen og... Se nogle serier og spillede lidt PlayStation 3. Og ja... Ikke rigtig lave videoer. Så nu tænker jeg, at jeg vil lave en... Lidt ligegyldig video. Og det er at åbne en pakke, jeg lige har fået i dag. Jeg ved faktisk godt, hvad det er. Jeg håber, det er, hvad jeg tror, det er. Så. Den er her. Og der står min adresse og det hele. Men jeg behøver sikkert, hvis jeg nu bliver sådan en høj YouTuber, så ved I, hvor jeg bor. Så får jeg konstant... opkaldning og opringning og hvad, ikke? Så det skal man måske lige få på med. Og... Nå, hvor er den forkert. Og der pakker pænt ind også i en ekstra folie. Jeg er lidt dum at åbne sådan noget klisterpjat her. Her er den jo. Jeg har bestilt Go-Go Power Rangers Volume 1. Og den er godt i stand, den har været brugt. Alt det der. Og wow. Den handler faktisk før de blev Power Rangers, til de blev Power Rangers. Og lidt sådan lidt nymoderne version af det. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at læse om deres liv, hvor de ikke er Power Rangers og alt det der. I kan lige få, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg går ind i, men I får lige et smuk kig, hvad I kan forvente, når jeg skal i gang med Power Rangers comic book, og der er også Go-Go Power Rangers Back to the Future. Rigtig. Sjovt. Det er rigtig sjovt. Ej, jeg glæder mig. Så ja. Yeah. Rigtig, rigtig fed. Kæmper mod lærmændene og alt det der. Det er baseret på under serien. Første sæson og anden sæson. Og måske mest på første sæson. Og alle de der ting. Ej, jeg glæder mig at læse det her. Det gør jeg. Fed cover egentlig også. Ja, og så står der jo også på siden, Sabans Go-Go Power Rangers. Og det sjoveste faktisk er, jeg tror jeg læste noget om, at inden de begyndte at kalde det Mighty Morphin Power Rangers, ville det have heddet Go-Go Power Rangers. Det ville det have heddet. Det tror jeg læste noget om, eller så den enden valgte, at det skulle hedde Go-Go Power Rangers, eller Mighty Morphin Power Rangers. Og starten, da Heim Saban ville lave den der serie, som er taget fra japansk klip, havde han tænkt, vi skal have en serie, der hedder Power Rangers med de der fem helte. Og det. Men han ville have det, ordet skulle ikke bare hedde Power Rangers. Han ville have det skrevet, lad os kalde det Go-Go Power Rangers. Og så tænkte jeg, det skal ikke hedde Go-Go Power Rangers, det skal hedde lidt mere dyster, lidt mere de transformerer, og de er mægtige. Hvorfor ikke kalde det mighty, mægtige, morphing, morferede, ja, det lyder lidt for forkert, for det, jeg får ikke, de ikke får morfin, men morfede, superhelte, hedder det måske på dansk, styrkehelte. Og vi danskere, vi har altid kaldt det Mighty Morphin Power Rangers, for det er ikke oversat
titlen på dansk, så det hedder også i Danmark Mighty Morphin Power Rangers. Og så senere hen i sæsonen, så kom jo Power Rangers Alien Rangers. Så havde de kaldt det Mighty Morphin Alien Rangers. Og så senere, så fjernede de Mighty Morphin, så de kun kaldte det Power Rangers. Efter det, som for eksempel Power Rangers Zeo, Power Rangers Turbo, Power Rangers in Space, Power Rangers Lost Galaxy, Power Rangers Lightspeed Rescue, Power Rangers Time Force, Power Rangers Wild Force, Power Rangers Ninja Storm, Power Rangers Dino Thunder, Power Rangers SPD, Power Rangers Mystic Force, Power Rangers efter Mystic Force, Operation Overdrive og Power Rangers Jungle Fury og Power Rangers RPM, og så til sidst genbootet med Mighty Morphin Power Rangers med reimagined med billeder, og så har de så lavet Power Rangers Samurai og så Super Samurai, Power Rangers Mega Force og Super Mega Force, Power Rangers det hedder Dino Charge, tror jeg det er, Dino Charge, og Power Ranger Ninja Steel, og Power Ranger, eller Dino Charge, Super Dino Charge, tror jeg det, de fjernede også, jeg ved det ikke, nej, Super Dino Charge, og Ninja Steel, Power Rangers Ninja Steel, og Power Rangers Super Ninja Steel, og så kom der Power Rangers, nu skal jeg lige passe på, Beast Morphers. Ja, Beast Morphers. Og så fjernede det sig Super. Og så Power Rangers. Dino Fury. Og så Cosmic Fury, som er den sidste Power Rangers sæson. Det kan godt være, jeg har manglet en. Tror jeg. Og så har de lavet nogle spin-off film og reboot film og spillekortspil og spil og PlayStation-spil og alt det der. Og jeg er stor fan af det, men jeg er faktisk ikke rigtig stor fan af det her. Og jeg har lige set Power Rangers Cosmic Fury, som er 10 episodes miniserie, som handler om faktisk det slut med Power Rangers. Ja. Det er slut med Power Rangers. Det kan godt være, at de rebooter det hele tiden igen. Eller, jeg ved ikke, de laver nogle film, de laver nogle specials eller et eller andet. Men nu er det slut med Power Rangers. Det er faktisk også det, jeg har tit overvejet, jeg skal lave en video af. Power Rangers er overstået. Helt. Der kommer bare et nyt næste år. Ingen gang på Netflix. Måske, det kommer en reboot-film, har jeg hørt. Men de stopper det. Hvad de snart har hørt. Jeg har set. Jeg har både set Mighty Morphin Power Rangers fra første sæson til dag. Og nu er det slut. Det har været hele min barndom. Og det er ærgerligt, fordi altså jeg har fulgt med siden jeg var 5-6 år gammel sammen med min nevø Kasper og Emil, tror jeg også, og min skolekammerat Michael, og ja. Og nu er det slut. De har afsluttet den sidste sæson af Cosmic Fury, den 10. episode. Fantastisk. Og nu er det slut. Ja, da jeg så serien, begyndte jeg lidt at tude. At på grund af nogle scener, som jeg vidste, åh nej, jeg ved hvem du er. Du er ham, der siger, må kraften være med dig og alt det der. Så tænkte jeg, jeg ved hvem du er. Og jeg begyndte at tude. Og jeg begynder lidt at tude nu, fordi de gider ikke at lave flere Power Rangers sæsoner, serier. Jeg ved ikke, om det passer, men de har tænkt sig, det er done, det er slut. Det kan godt være, at der kommer en, de starter forfra med deres helt egen måde at lave Power Rangers på, men ja, det er lidt ærgerligt. Så det bliver spændende, men jeg tror ikke tegneserien slutter. De kan lave deres egen version, de kan lave en continuity, fortsættelse af, ja, de kan stadigvæk fortsætte.
det tror jeg også, de har tænkt sig at gøre på deres egen måde. Og jeg laver... der er også en ting, jeg skal lige vise jer. Jeg har en anden kanal, der hedder Wicked Toys. Og den har kun 22 abonnenter. Og jeg ved, nogle af jer er abonnenter. Men jeg skal i gang med at lave den her. På den anden kanal. Og jeg tænker, jeg vil fokusere lidt mere på det. Jeg begynder at bestille nogle figurer hjem, som jeg skal lave Transformers, Power Rangers og Ninja Turtles. Og sådan lidt. Jeg har nogle Ninja Turtles, jeg kender, jeg tænkte, jeg kunne bare tage dem og lave nogle videoer. Og nogle gyserspil, Freddy Krueger og alle de der ting. Og men jeg tænkte, den næste video bliver med den her Power Rangers Lightning Collection Dino Charge Red Ranger. Og jeg håber, I vil like og abonnere den kanal, fordi at jeg bruger rigtig meget tid på at gøre det ordentligt og fortælle og alt det der. Og den hedder jo selvfølgelig Wicked Toys. I kan se, logoen ligner faktisk den logo, jeg har her. Men, jeg synes, I skulle abonnere den, hvis I har lyst til det, hvis I er meget vild med sådan legetøj, figurer og under. Det er også meget Power Rangers derinde, så hvis I er vild med Power Rangers, tjek den ud. Og jeg prøver også at fokusere på lidt andre end Power Rangers og Transformers, men fordi jeg er lidt fan af de to genre. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers vil sige. Det var faktisk det. Jeg er også i gang med at lave den her manuskrift til Power Rangers miniserie 2. Jeg er kommet okay langt med det. Men jeg er gået lidt i stå, fordi vi møder ind i mørke tider. Jeg gider ikke rigtig lave video. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg ved ikke. Det bliver sådan lidt kedeligt. Så jeg sidder nogle gange lidt på sofaen og ser nogle serier og ikke laver noget. Jeg tænker, skal jeg ikke ind og lave noget video? Ej, jeg gider ikke i dag. Det er sådan, det fungerer. Og så får jeg fortsat med at se en film eller et eller andet. Men ja, det er ikke fordi, jeg stopper. Det er simpelthen fordi, jeg har ikke lysten til det lige nu. Men jeg vender tilbage, ligesom nu, jeg laver video nu. Og jeg glæder mig til virkelig at håbe på, at den film, jeg skal til at lave med, der er ingen spoiler lige nu, men sammen med den Blå Ranger og den Grøn Ranger og nogle par monster og senere hen, jamen det bliver så flot. Jeg håber, det bliver godt. Den bliver sikkert lidt mere seriøst end den første lavet, fordi den anden var bare sådan, nu vil jeg bare lave sådan en sjov film, hvor jeg er ude og feste og Power Rangers. Men jeg tænker, jeg vil faktisk gerne lave det lidt mere seriøst, med lidt mere effekter og sådan ting, og lidt mere historie i det og sådan ting. Så jeg håber, det bliver rigtig godt. Så det bliver meget arbejde på. Jeg tror først, den bliver færdig til næste år, hvor jeg kan udgive den. Jeg er ikke 100% sikker, men jeg håber det. Og så er der også en anden ting, jeg skal snakke om. Det er ikke fordi, jeg har glemt jer, men dem, der skal have jeres t-shirter, jeg ved i hvert fald, at jeg mangler en, som jeg har faktisk lige klar til at sende, men jeg har ikke sendt t-shirten til ham endnu. Og jeg har haft så meget travlt, og nogle gange er jeg, nej, har jeg pengene til det? For det er jo sådan set mig, der betaler jeres t-shirt, for I får den. Og jeg selv selvfølgelig lagt op til, at I får t-shirten fra mig. Men det går lidt længere tid. Men nu er der gået penge ind. Det er, at vi har den fjerde, og jeg har penge nu til at købe det, men jeg har ikke fået det gjort endnu. Og jeg ved godt, det er den ene undskyld til den anden, hvorfor jeg ikke bare gør det. Fordi jeg skal også på skitur, og det skal jeg også bare op til. Jeg skal til Hulk, et eller andet Hulk, Gogol, et eller andet i Østrig og stå på ski. Og det bliver rigtig hyggeligt. Og jeg tænker måske, hvis jeg når at blive færdig med den første manuskript, kan jeg lave nogle Power Rangers scener der. Jeg ved ikke, om det bliver så. Eller bare en lille video med nogle kammerater, jeg står på ski med og sådan ting. Så der er lidt meget at hønse lidt rundt med. Der er meget, der koster penge. Men jeg tænker nu, når jeg er færdig med den video, så right. Det næste, der skal have sin t-shirt, den skal have den nu, fordi vi blev ikke ved med at trække den jo.
Og vi har lige fået penge, hvorfor gør jeg det ikke? Jeg ved ikke, jeg glemmer det. Der er også lidt glemsel over det. Det er ikke fordi jeg gider, det er fordi jeg glemmer det. Og jeg har lige skrevet med ham, at det eller lige det faktisk et stykke tid siden, hvad for en størrelse, om det var rigtigt, det var den brune og small, tror jeg det var. Eller medium. Small, tror jeg det er. Og jeg tænker i hvert fald, jeg bliver snart nødt til at gøre det, fordi vi bliver ikke ved med at være i small stykker. Vi vokser jo. Til sidst, Martin, eller Wicked Mantis, jeg er altså vokset siden da, og du er først kommet med t-shirten nu. Ja. Sådan vil jeg ikke have det. Så jeg bliver nok nødt til at handle på det. Så jeg tænkte, det vil jeg gøre nu. Og jeg vil bestille en hjem med en privat hilsen. Og så bagefter vil jeg fortsætte med det her på min anden kanal. Jeg synes, I skulle abonnere den. Wicked Toys. Og jeg skrev det i beskrivelsen nedenunder. Og det kan godt være, at jeg laver en lille boble her, eller en link herinde, at I kan gå trykke ind på den video, og så hopper den jo ind på min side, på den anden side, og skal jeg abonnere der og like. Fordi det er jo sådan set to samme YouTube-kanaler, men baseret lidt mere på figurer, og den her baseret på, som er nu, på film og bare ren interesse ting. Så jeg har snakket snart i 17 minutter, og vi snakkes ved folken, som er del af Wicked Mantis Crew, til vi ses igen. Og tak fordi I gad at lytte. Og alt det der, fordi jeg er jo stor Power Rangers fan. Nogle af serierne er ikke udkommet i Danmark, men kun på Netflix, men alle serierne er ikke derinde. Så der er mange ting, hvis I vil følge fra første sæson til i dag, så skal I enten købe dem fysisk på nettet i et udland, som ikke har dansk tale, og region er 1, så I kan ikke se den på jeres DVD eller Blu-ray, uden at have regionfri afspiller. Og ja, det var nok det. Så er vi til, vi ses igen. Hej hej.